I 1904 åbnede New Yorks undergrundsbane. Verdens første julemærke blev udsendt herhjemme i Danmark. Og så blev Aage Nielsen født på lige præcis dagen i dag. Åge har fødselsdag, og det har han jo i dag. Så i dag var der fødselsdagsfest her på Thorsø Plejehjem, hvor den 108-årige er still going strong. Åh, har du set, du er i avisen? Han blev som 106-årig opereret for grå stær, men ellers er der ikke de store skavanker. Dog har han netop fået sit første høreapparat. Det kan jeg gøre nu ved. Jeg kan have et behov igen. Med en alder på 108 år kan Aage Nielsen kalde sig Nordens ældste mand. Hvis du vil se, hvor gammel du kan regne med at blive, så kig forbi tv2.dk. Tillykke her fra nyhederne. Nyheder igen kl. 22. Yeah.